lige om lidt, så kommer der forhåbentlig en masse mennesker, som skal snakke om fjernvarme. Og jeg brænder for fjernvarme, så jeg glæder mig rigtig meget til, de kommer, og vi skal i dialog og finde ud af, om folk vil have fjernvarme, og om vi kan få fjernvarme til Hårlev. Men vi får også Flemming Pedersen på besøg. Han er formand for Plan, Miljø og Teknik. Og så har vi Jesper Kors Jare fra Klar Forsyning, som er teknisk direktør hos os. Vi har valgt en løsning, hvor at vi også via mobiltelefoner kan skrive og give svar som sådan en slags afstemning. Der skal komme noget dialog ned ved bordene og dialog med os ud fra de spørgsmål, som vi kan stille, og de kan svare på via deres mobiltelefon. Jeg vil gerne have fjernvarme, og jeg tænker, at vi skal vel fases ud på et tidspunkt, så vi bliver nødt til at lytte os til, hvad vi gør. Jeg håber at få at vide om udsigten til fjernvarme, hvornår det kommer, hvad prisleje kan være. Jeg synes, det er fint. Jeg synes, det er fornuftigt at inddrage borgerne og få at vide, hvad det er, og man får lidt at vide om, hvad det er, der skal ske. Det synes jeg er en fantastisk god ting. Der er mange mennesker, der kan få svarene, så man får en måske en mere fornuftig dialog omkring det. Vi holder også et møde i Stor Heddinge og i Strøbyede, Valø By, hvor vi vil fortælle det samme program. Men vi vil gerne holde tre lokale møder. Det, der er vigtigt for mig, det er, at det ikke er mit projekt eller Klar Forsyningsprojekt, men at det er borgerne. Det er borgerne. Hvis de vil have fjernvarme, så kan de få fjernvarme.